Den her øvelse er igen også den her core, der er her. Og den er svær. Den skal man have øvet sig rigtig meget på. Jeg var ved at gå amok til sidst. Jeg kunne slet ikke overskue det. Jeg var ved at smide den her bold fra mig. Men er det, man siger, øvelse gør mester. Og jeg mener, I skal gøre det her mange gange, før I ligesom fanger den. Det skulle jeg i hvert fald. Jeg er også lidt en klovn. Holder du den her. Trækker du den ind. Stræk armene. Trækker den ind til brystet. Og ud igen. Ind til brystet. Og ud igen. Prøv at holde den derinde. Og ud igen. Det ser måske nemt ud, men det er det ikke, skulle jeg lige så sige. Man får også varme. Nå, men den laver du så 20 gange. Og så 20 gange igen. 2 gange 20, det er fint. Næste øvelse er planken. Den er altså rigtig, rigtig god, og den er rigtig svær at lave rigtigt i starten. Det er flere muskler og mere styrke, du får, jo nemmere bliver det. Jeg ved ikke, om vi skal have det lidt fra siden. Frøken fotograf. Nå, men det er meget vigtigt, at man trækker maven ind, og man spænder i maven. Hele tiden. Og så kan man jo prøve, jo mere styrke man får, at skubbe bolden lidt ud. Spænd, spænd, spænd. Den holder man så længe man kan. Og det gør man også et par gange. Det her, det kan man altså godt lave hver anden dag. Men det er også meget vigtigt, at man får ryggen med, når man træner mave. Og den øvelse vil jeg vise jer nu, den som jeg har lavet. Den kan du lave derhjemme, eller også kan du lave den på maskinen nede i træningscenteret. Det er den her. Det kan være, I kender den. Skal vi se her. Skal vi finde balancen? Godt. Der. Og det er jo også en del af de øvelser. Det er jo balance. Får man lænden rigtig godt med, og det er en virkelig vigtig detalje. Sørg for at holde fokus et sted, ikke noget med at kigge op og hen, bare find en plet, du kan fokusere på. Så du ikke ødelægger din nakke. 2 gange 20. Så skal jeg lige vise jer nogle øvelser for under maven. Det kan vi gøre herovre. Dem kan I også lave derhjemme. Dem skal vi jo også have med.